Ved hjælp af lokkemidler, så kan man lokke ret mange forskellige insekter til. Og især biller. Man kan lave en fælde ud af en gammel isbøtte, som jeg lavede her. Nu skal jeg lige prøve at finde den frem. Det er en isbøtte, hvor der er skåret hul i toppen. Og nede i den, der kan man altså lægge forskellige lokkemidler. Noget som er rigtig godt, det er gamle rådne løg. De kan lokke rigtig mange forskellige biller til. Men har man ikke nogen rådne løg, så kan man også bruge en kokasse i stedet for. Eller et dødt dyr. Det er selvfølgelig lidt mere ildelukkende end gamle rådne løg. Men det er ganske simpelt. Man tager isbøtten og skærer hul i låget, sådan her. Så skal den placeres ned i jorden. Sådan der. Og gerne ned, så den flugter med jorden. Så er det en god idé at lægge 4 sten rundt i hjørnerne. Det er ikke nødvendigt ved den her. Jeg har bare en plade, der ligger henover sådan her. Bum. Og så er fælden sådan set klar. Så kan det være en god idé at lade fælden stå i op til 2 uger, inden man går ud og tjekker den. Pladen er til for, at der ikke skal komme alt for meget vand ned i, så dyrene de drukner. Dyrene skal nok klare sig, så længe der er lort eller dødt dyr eller noget andet dernede, de kan mæske sig i, så skal de nok være dernede. Så et rigtig godt lille trick, som kan bruges til at lokke mange forskellige slags biler til. Så god jagt derude. Håber I fanger noget.